travlt ud. Hvor er vi henne? Vi er Randers. Hvad skal vi i Randers? Jamen, Frederik han skal køre af hjem. Det skal jeg sende lige med. Første afdeling. Første afdeling i år, du. Det bliver fedt. Det er grov. Men den ser gejl ud. Er det ikke rigtig, Christian? Det er bare rigtig. Det er rigtig. Banen ser gejl ud. Det er godt nok lidt koldt, og det blæser sådan noget rimelig meget. Solen er med os. Ja, det er fedt. Men nej, vi har været lidt stille på det seneste. Vi har ikke lige fået taget os sammen. Men, vi har haft lidt at se til måske. Ja, det kan man også godt sige. Men nu er der vlog. Det er der. Tilbage. Ja, for helvede. Og vi har faktisk en lille nyhed. Vi har en lille nyhed til jer. Prøv at se her. I må lige se, inden vi viser noget, så kan I lige gå ned og skrive i kommentaren. Og så gætter I, hvad det er, vi vil vise jer. Altså, hvad tror I, vi har fået lavet? Ja. Det gør jeg lige. God idé. Så, er I klar? Nu kommer vi til. Og lige se der. Vi har fået lavet sådan nogle bum, her. Bum, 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 bum. Ej, hold kæft for lir. Det er bare lækker. Så I kommer bare lige over til os fremover. Så kommer jeg bare før. Den der, den skal jeg have på forskærmen. Så vi vil faktisk også gerne sige et stort tak til Nyvang. Til Emil Nyvang. Nyvang Design. Så hvis I skal have designet noget... Der kommer lige en link ind og... Så hvis I skal have designet noget, så er det altså ham, I skal have fat i. Det er vejen frem. Sådan. Fedt! Vi har forladt sådan nogen. Ja. Kom over og få en. Sæt den på jeres cross eller telefon, eller hvad I vil med dem. Både mig og Frederik har dem, så... Ja. Det er bare, så gør det. Men Vi har fået spist, og nu tror jeg, vi skal til at se noget MXGP, de har kørt noget kval hele dag. Og ellers så tager vi den i morgen. Ja, tidlig seng. Ja, lad os gøre det. God morgen, drenge og pige. Vi er kommet op. Frederik er kommet op, og Christian er kommet op. Jeg ligger altså stadig lige i sengen. Jeg skal lige have det sidste med. Men Frederik han er ved at komme i tøjet. Han er allerede kommet i tøjet. Det kan du tro. Ja, for helvede, mand. Der er noget gruppeopdeling i MX2, fordi vi er så mange tilmeldte. Men det kommer først op her 8:20. Og der er køremøde klokken. Var det 8:30? Ja, jeg ved det ikke. Det tror jeg. Så nu klæder vi bare lige om, så vi er klar. Hvis det er, så kører jeg først gruppe. Så må vi se. Må vi se, om du er god nok. Ja, for helvede. Men det er sgu da fedt nok tøj, du har fået det der. Ja, det er varmt. Det er varmt. Og ligesom på ryg. Ja, I wanna drink that smile. I wanna
kører du bil? C-kører, mand. Kæft, C-kører. Fucking C-kører, mand. Ja. Står mortal. Ja. C-kører. Fucking C-kører, mand. OF Logs, mand. Ja, OF Logs. Betyder at helle det endelig rammer mig. For lykken den vender til den der venter og kæmper. Takker alle dem der jeg troede I havde glemt mig. Det hele lyser op og jeg er træt af det mørke. Positive ting jeg er klar på at gøre det. Og selvom de fleste på det meste vil se dig kæld, så husk på alle dem der gør dig tryg og giver dig kærlighed. Se med mine øjne ved jeg godt at det vil gå. Jeg bygger det stærke så fundamentet det kan stå. Jeg spreder god karma til alle dem der kan nå. Har du ikke god samvittighed så skal du nok få. Det hele det kører og jeg kan mærke at jeg får rette vej. Jeg ved jeg godt, jeg burde skræmme mig. Dæmonerne er væk, fordi de troede, at de kunne fange mig. Så min frygt i mine øjne, men er ikke bange mig. Jeg er ikke perfekt, men jeg ved, jeg har det godt. Jeg er ikke perfekt, men jeg ved, jeg har det godt. Jeg er ikke perfekt, men jeg ved, jeg har det godt. Jeg er ikke perfekt, men jeg ved, jeg har det godt. Og sorg bliver fortid, ser kun fremad. For det nu det går ned. Modstanden er der, for de vil gerne have os holdt ned. Men vi splotter kærlighed til folk, der fylder tomheden. One love, one love. Følg dine drømme, hold hovedet højt op. Se op bag, gør det du stolt af. Jeg holder varm på en kold dag. Og så forsvinder han ellers bare. Stup, skub, og de andre kan så på, at man vil begynde. Jeg på rette vej, det er et chance for mig. Men det er det samme for dig. Dæmonerne de takker nej til deres egen bange leg. For jeg så min frygt i øjnene, men er ikke bange leg. Jeg er ikke perfekt, men jeg ved, jeg har det godt. Jeg er ikke perfekt, men jeg ved, jeg har det godt. Jeg ved, jeg har det godt. Jeg er ikke perfekt, men jeg ved, jeg har det godt. Yeah.
finish the wine and let's head to the city. Hang up the Uber, call up the girl. Just run over where we want to. Then we jump to the party. Getting it started. Feeling that we made it. When the DJ dropped, I started from the bottom. Nå, så det var det. Ja. Bilen den er pakke. Bilen den er tæt pakke. Men det var en okay dag. Ja. To gode starter, en god kval. Men to styrt i anden eller i begge heat. Det gjorde det lidt svært for mig. Så der kan jeg arbejde på nogle ting. Og nu, der skal vi hjem og CV hjemme og have pizza. Ja, det er helt sikkert. Ja da. Vi ses derhjemme. Moin. Og se hvor pisse langsomt vi kører. Goddag folkens. Eller ja, det er tirsdag nu. Vi fik ikke lige optaget i søndags. Og i går, vi var fuldstændig balleret, så vi slappede bare lige af. Men det er tirsdag, jeg er på arbejde. Og vi skal afslutte den vlog her fra en fed weekend. Men vi kom hjem i går, og vi fik vasket noget cross og noget udstyr og noget. Og så fik vi set noget VM også. Så vi hyggede os bare i går og i forgårs, så. Men ja, jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set med denne gang også. Og tusind tak til de drenge, der kommer over og spørger om klistermærker og det ene eller andet. Der har allerede været et par stykker at spørge. Tusind tak. Bliv ved derude. Vi ses bare næste gang. Skal vi kigge det? Vi ses. We know that we don't do it.